Anka, Slavia Prag holdt Barcelona med Messi for scoring på Camp Nou. Du laver to dage. Det er vel okay i dag på kontoret? Ja, det må man sige. Men det er jo altid lidt specielt med de her træningskampe her, og der er ikke helt den samme tætning og så videre, men jeg synes, vi spiller en fin første halvleg mod et stærkt hold, der, som du selv siger, spiller Champions League og tjekkiske mester, så vi fik rigtig meget positivt ud af kampen, tror jeg. Det var målrig affære derinde. Hvad var det for en kamp at spille? Det var to vidt forskellige ting. Første halvleg var jo efter sigende mod det bedste hold, og anden halvleg skiftede de jo 11 spillere ud og kommer ind med friske kræfter. Det koster lidt at løbe i den her sol på sådan en bane her, så vi mangler nok lidt energi kontra 11 friske spillere i anden halvleg, men det blev lidt for rodet affære, og de fik to mål, der ikke burde være der. Så det blev lidt noget forfærdeligt noget, men vi holdt stand og endte med at vinde på straffe, så det var fint. Det var første kamp hernede. Hvad tager vi så videre med til resten af forberedelserne hernede? At vi kan være farlige på omstillingen, og vi kan spille med mod nogle store drenge. Og for mig personligt, der de her kampe er lidt mere vigtige. Man får spilrytme og meter i benene, i stedet for poleret fodbold, fordi banen var ikke VM. Så, men det er jo det, vi kommer hjem til Superligaen, så det er en meget god test, og det tror jeg, vi er mange, der får meget ud af. Du selv har haft en god opstart indtil videre med masser af spilletid og leverer en massiv indsats over i Nordsjælland, og så laver du to kasser i dag. Hvordan har du det? Det siger resultaterne lidt for selv. Jeg mindst ikke, at jeg har været så god form til en opstart, og jeg synes også, at jeg har vist, at jeg er til at stole på. Så jeg kunne ikke have bedt om mere selv til den opstart, og som du selv siger, så synes jeg, så har det været perfekt og skadesfri og laver det, jeg skal. Skal bare arbejde hårdt videre så. Ja, der er jo ikke andet for.